Jeg ved ikke, om det er, fordi foråret er ved at komme, men jeg har gjort noget fuldstændig crazy. Jeg skal bruge en taske, jeg skal bruge et par høje hæle, jeg skal bruge en lækker kjole, jeg skal bruge det her, og min telefon, og min punkt. Og om 16 timer, så sidder jeg i en flyver på vej til Paris. Alene! Det her det er en crazy tur, fordi faktisk er det sådan, at Emil ved ikke, at jeg kommer. De af jer, som ikke har fulgt med i lang tid, ved jo selvfølgelig ikke, hvad jeg snakker om. Men dem, der har fulgt med, I ved godt, at Emil, min kæreste, forlovet faktisk, bor i Paris, og jeg bor i Danmark sammen med børnene. Og det er sådan rimelig nyt, og vi skal sådan lige finde fodfæste i det og sådan nogle ting. Og det er faktisk bare mega svært. Jeg savner ham hele tiden. Mere end jeg troede, jeg ville. Og det må jeg godt være helt ærlig at sige. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville savne ham så meget. Men det gør jeg. Så sad jeg i går og tænkte, ved du hvad, Nadia? Nu tager du simpelthen bare lige din punkt og køber en flybillet til Paris. Overrasker ham, han skal spille kamp i morgen. Det er hans første kamp, hvor vi ikke er der. Og jeg ved, at det er svært for ham, at vi ikke er der og ser hans kamp. For jeg har sådan set alle hans kampe de sidste 5 år. Han er professionel vandpolospiller, hvis ikke I ved det også. Og så tænker jeg, ved du hvad, nej, selvfølgelig skal jeg være der. Så jeg er meget spændt på at se, hvordan han reagerer. Jeg tror, han bliver meget overrasket, fordi han havde faktisk spurgt, om vi ville komme. Og jeg har sagt, at det er for dyrt. Det var også ret dyrt, skal jeg hilse at sige. Men YOLO. Så jeg har simpelthen allieret mig med børnenes farmor og farfar. De skal være der. Det er jo bare en enkel overnatning. Jeg flyver til Paris klokken cirka 7, er der klokken 9. Jeg kan være i vores lejlighed klokken, ja, det ved jeg ikke, 10, halv 10-agtigt. Alt afhængig af, hvor hurtigt jeg er ude af flyet. Klokken 17, der skal Emil spille kamp. Klokken 18, 19 stykker, der skal vi til en fest i Clubhouse, hvor at, en af Emils holdkammerater er lige blevet verdensmester. Så derfor så har han inviteret hele holdet, plus vedhæng, hvilket jo... Jeg kommer bare sådan lidt on the side, fordi der er ikke nogen, der ved, at jeg kommer. Men, surprise! Jeg kommer, der skal vi til den der party, og så skal vi bare party hele aften uden børn. Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har været i byen. Altså, det kan jeg ikke engang huske. Dagen efter, der flyver jeg hjem igen klokken 1 eller sådan noget ting. Det er bare lige en hurtig tur til Paris, en hurtig smuttur, og det bliver mega sjovt. Men altså, det betyder også, at nu har jeg sådan en lille smut travlt. Jeg skal ikke have så meget med, fordi jeg skal jo bare... Det er jo kun en enkelt overnatning, det vil sige, at jeg har bare lige en håndtaske med, for jeg har ikke givet at købe bagage, altså. Jeg kan sagtens klare mig med en lille taske. Nej, det er mors. Shit, mand. Der er næsten ikke mere tilbage, concealer. Okay, jeg skal bare pakke lidt, men jeg skal alligevel pakke smart, fordi vi skal jo i byen, og vi skal være sådan rigtig nice, ikke? Så min concealer skal i hvert fald med. Så har jeg de her, som er min base, når jeg skal lægge en god make-up. Jeg bruger ikke foundation til hverdag, men jeg kan godt lide at bruge det, når det er, at vi skal have noget ekstra. Min almindelige mineral, puder, ting. Blush, jeg er begyndt at bruge den her fra... Den hedder Pillow Talk fra Charlotte Tilbury, og den er faktisk ret god, synes jeg. Altså, jeg har jo rigtig mange ting i vores lejlighed i Paris, men det er bare sådan lige de der hverdagsting og sådan nogle ting, dem har jeg jo ikke. Så dem skal jeg lige have med. Så har jeg min brow pen. Vil du gerne børste tænder? Okay. Værsgo. Og så har vi en mascara. Kan jeg tage sådan en lip liner med? Why not? Den fylder ikke noget, så den tager jeg også med. Min øjenvippebuer er altid vigtige. Hej. Jeg tror faktisk, jeg har et ekstra sæt skincare dernede. I ved godt, jeg har det her fra Norge, som jeg bruger, og som jeg også er ambassadør for. Det har jeg også et sæt af nede i Paris, så jeg behøver ikke at slæve det med frem og tilbage. Hvilket er ret fedt. Og nu kommer det store spørgsmål, fordi skal jeg tage mit glattejern og min hårtør med? Er der plads? Det kommer med, hvis der er plads. Tøj til kampen / vores aften efterfølgende. Med et par nye strømmebukser, fordi at fresh altid nice. Toilettaske. Jeg fylder ingenting det her. Og så tror jeg egentlig sangs. Og så kan mit hårtør sådan noget sangs være der. Giv videre, at man må flyve med en hårtør i håndbagagen. Det skal jeg lige google. Godmorgen. Klokken er 5. Jeg er lige kommet ind i lufthavnen. Jeg har lige parkeret bilen i parkeringshuset. Jeg er på vej over og tjekke ind. Det var så virkelig svært at gå fra mine sovende børn, som bare... Altså, Emilie og Nicolas ved jo godt, at jeg har taget afsted, men Alice ved det ikke. Så er jeg sådan lidt... det giver en lille stik i morhjertet. Men det er også godt. Det er godt for os alle sammen, at jeg sådan lige får lidt space til lige at være Nadia, uden at være mor. Bare lige 24 timer. Så det skal nok blive rigtig fint. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan at Emil han reagerer på, at jeg lige pludselig står i vores lejlighed.
skal nok blive godt. Det evige dilemma, om man skal tage rullebåndet eller gå. Jeg har valgt at gå. Godt med lidt morgenmotion. Normalvis plejer jeg lige at gå forbi Joe and the Juice, men fordi jeg er her så tidligt, så er alt bare lukket. Så nu må jeg lige trække sådan en her. Det er okay. Men det er altså ikke det samme som Joe and the Juice. I wish you a very pleasant arrival stay at Paris. Goodbye. Så jeg nu skal jeg ud og have en taxa. Og det er faktisk ofte sådan i Paris, at når man lander, så står der rigtig mange scam-taxaer og vil have, at man skal køre med dem, og så fikser de en pris, men det er meget dyrere end en officiel taxa. Så derfor skal man altid gå efter en officiel taxa, når man lander i Paris. Det kan altså godt betale sig at tage den ægte vare. Det skal man gøre, medmindre man gerne vil betale dobbeltpris og mere til. Vous aurez besoin d'une fiche pour le transport peut-être? Facture? Non, ça va. Ah, ok, sinon j'aurais mis l'imprimante en route. Jamen, c'est pas grave. Ok. Okay, nu er jeg her. Så hjemme i mit andet hjem. Jeg tror stadig, han sover. Det håber jeg. Jeg håber, at han er hjemme. Så ikke lige, hvor han ellers skulle være. Men you never know. Okay, skal jeg ringe på? Eller skal jeg låse mig ind? Jeg tror, jeg ringer på. Jeg ringer på. Hej skat. Ej, hvor sindssygt. Ej, hvor sindssygt. Hvor går du? Det står, jeg så sådan tænkte, hvad var det, jeg får sådan noget her om morgenen? Hej. Kom ind for. Se, hvem jeg har fået på besøg. Surprise! Og det går surprise? Vanvittig surprise. Jeg er helt sådan paf over, at du kom. Altså, for først så var jeg lige vågnet, da det var, at der lige pludselig ringer på. Så jeg var sådan halvkrokket. Jeg kunne ikke forstå, hvad der foregik. Så da jeg åbnede døren og kiggede ud af dig, så jeg var sådan helt, drømmer jeg, eller er jeg vågen? Hvad foregår der her? Så jeg kunne slet ikke forstå det. Det var helt mærkeligt. Så men det var bare virkelig en fantastisk overraskelse. Det er jeg glad for, at du synes. Det havde jeg også regnet med, at du synes. Men man ved jo aldrig sådan helt, vel? Altså, det gør, nogle gange så er det en god idé lige at være lidt spontan og mærke livet på en eller anden måde, ikke? Ja. Jeg havde først regnet med, at I ville komme du ved, om 2 uger. Ikke? Og så du ville komme med børnene. Så, og vi havde snakket lidt om det, sådan, men fordi I snart ville komme, og det ville være 2 uger, sådan, så havde jeg sådan lidt ikke regnet med det, fordi jeg havde været vi havde snakket om det. Ja, du havde også spurgt, om vi ville komme. Hvis du havde lyst til at komme, bare sådan, ja, sindssygt. Jeg var lidt ked af, at du skulle komme ind, og så det ligner lidt en jeg er ikke helt så god til at rydde op.
kan man sige. Du har afsløret dit sande jeg. Ja. Sådan er du, når du er alene. Ja. Jeg kom ind i huset, og så var der tomme snackposer og junkfood på bordet, og din computer stod, fordi du har siddet og spillet hele natten, og vasketøj på gulvet, og... Ja, det er simpelthen, altså. Når jeg lige har spist high, så er det bare sådan lidt, jeg tager det bare ned i morgen. Ja. Du ved. Du er bare dig selv, No rush. Nej, det er kun dig, der skal kigge på det. Det er det. Og så var det så lige mig også. Ja. Nu skal jeg hjem til Danmark igen, lige om lidt. Ja. Om et par timer, der flyver jeg tilbage. Det har været en dejlig weekend, og jeg vil bare sige, husk at like videoen, hvis I kunne lide det, og subscribe til kanalen, fordi det er virkelig med til at støtte det arbejde, jeg laver, og med til at gøre, at jeg kan lave endnu mere fedt indhold til jer. Så tak fordi I ser med. Hej hej!